Godmorgen. Kasvin spurgte mig, hvad er der? Og så sagde jeg ja. Jamen, de hedder King Edwards. Ja. King Edwards kartofler. Hvor er du henne? Og der er du. Hej, hej. Så sagde Kasvin til mig, gulerødder. Så sagde jeg, nej, de er orange. Ja, selvfølgelig er det altid en, der skal Hallo. markere sig. Ja, blærerøv. Så det er simpelthen dagens Dagens høst.